Velkommen til FF15 Sætte Kryds. Folketingsvalgkampen er i gang, og den 18. juni ved vi, hvilke partier vælgerne har sendt i Folketinget, og med hvor mange mandater. Det sidste er især interessant. Her på Kanal Hovedstaden har vi valgt at sætte fokus på lokale kandidater under valgkampen og i de 25 minutter, som debatprogrammerne så varer. I studiet i dag har vi besøg af Morten Bødskov, som er folketingskandidat og medlem af Folketinget for Socialdemokraterne, og Morten Lykkegaard, som er folketingskandidat for Venstre og begge opstillet i Københavns Omegns Storkreds. Velkommen til jer begge. Tak. Og inden vi begynder, så vil jeg lige måske bede om lige kort at fortælle, hvem vi er udover politik. I er nu lidt bekendte herrer, men alligevel, hvad er der lige lidt bagved? Bare kort. Jamen, jeg hedder Morten Bødskov, og udover og har været voldsomt engageret i politik, så går jeg op i, som mange andre gør, fodbold, musik og bruger nu lige alt min tid på, selvfølgelig og forhåbentlig at blive genvalgt til Folketinget. Godt. Jamen, jeg hedder Morten Lykkegaard, jeg har en skummel fortid i danske medier, som de fleste måske vil vide, og derudover så har jeg været en tur i Europaparlamentet i Bruxelles i 5 år. Det var der, min politiske karriere startede, og så har jeg 4 børn og en kone og en hund, som jeg skal passe ind imellem og interessere mig også lidt for at læse og for at rejse og for tennis og ski og hvad har vi. Ja. Så der er nok at tage fat på. Det er godt. Det gør vi så også her, men det er så bare politik. Det, der har været sådan indtil videre i hvert fald nogle af de store ting, det hedder velfærd, nulvækst og skattelettelser. Hvordan ser Socialdemokraterne på det? Jamen, det er jo et ret afgørende valg. Og derfor så er det valg, vi står overfor nu, det er sådan set meget enkelt. Altså, der er 2 veje i dansk politik. Altså, og den ene vej, det handler om nulvækst. Og den anden vej, det handler om, at vi skal have fortsat styr på økonomien. Sikre, at vi får skabt flere arbejdspladser. Og dermed får råd til at fortsat udbygge vores velfærd. Så det er sådan set det valg, der er. Og så handler valget jo grundlæggende om, hvem der skal være statsminister. Om det skal være Lars Løkke Rasmussen, eller det skal være Helle Thorning-Schmidt. Jamen, det er jeg sådan set enig i, bortset fra den her evindelige nulvækstdiskussion, tror jeg, er træt de fleste mennesker. Jeg tror, at de fleste mennesker er optaget af, om vi får skabt nogle flere arbejdspladser i det her land, for det er jo forudsætningen for, at dels vi kan få den velfærd, vi snakker om, også i 5, 10, 15, 20 år fra nu. Så det er, jeg tror ikke, der er ret meget uenighed om målsætningerne. Jeg tror, det er, hvordan man kommer frem til det, vi skal diskutere. Jamen, så lad os tage vejen derfra. Men især Socialdemokraterne har sagt det med nulvækst. Det holder ikke 5 meter højst. Er det rigtigt? Det holder ikke engang 2 meter. Okay. Og det gør det jo ikke, fordi at jeg tror, at alle kan sige sig selv, at hvis man ser på, hvordan vores velfærdssamfund de sidste mange, mange år har udviklet sig, så har kvaliteten, den har, igennem, hvis man ser det over en længere overrække, den har selvfølgelig løftet sig. Vi har som borgere, altså hvad enten vi sætter vores børn i folkeskolen, eller vi besøger vores far og mor på plejehjem, eller vi er indlagt på sygehuset, så har vi jo forventninger om, at kvaliteten er der. Og hvis samfundet i øvrigt ellers udvikler sig, så har vi også en forventning om, at den, om du vil, behandling eller service, man får af den offentlige sektor, den selvfølgelig udvikler sig på samme måde. Og der er hovedproblemet for Venstre og de andre, at hvis den gør det, ja, så kan man ikke have nulvækst. Og det er jo meget, meget enkelt, at de vil som at sige, kaste cement ud over den offentlige sektor nu. Det vil sige, at de vil ikke bruge en krone mere på det, andet end hvad kuglepinden stiger i pris, og hvad du skal have lidt mere i lønninger. Det er det. Der er ikke dermed penge til eksempelvis det faktum, at der kommer 140.000 ekstra ældre og inden for de kommende 4 år, som skal have et løft. Og så render man og siger, jamen det kan man sagtens, hvis man vil give penge til de ældre, så skal man bare spare det andet sted. Men det er jo der, hvor jeg synes, at det halter for Venstre i den her valgkamp. Det har været svært at finde ud af, hvad deres politik er. De eksempler, de har fremlagt, de er blevet skudt sønder sammen. Og dernæst, så har de ikke nogen plan. De har ikke fremlagt nogen plan, og det synes jeg vil være fint, hvis de gør, så vi kan se, hvad konsekvenserne af nulvækst er. Ja, nu vil jeg godt starte med at anfægte ordet nulvækst, for det er det, du introducerer nu. Ikke? Jeg synes, at nulvækst er et underligt ord, fordi hvad betyder det? Det betyder bare, at verdens største offentlige sektor ikke skal være endnu større. Vi er jo ikke interesseret i, at det hele det der skræmmebillede, der bliver fremmanet, er jo, tror jeg, at de fleste mennesker er relativt trætte af, for det dækker jo ikke over ret meget reelt.
Forskellen på os socialdemokraterne er så lille, at den er nede på 0,6%, når man taler om det offentlige forbrug. Altså det er 3 milliarder om året, det er i den store nationale sammenhæng peanuts. Så det er slet ikke der, diskussionen står. Jeg synes, det er en dybt uinteressant diskussion. Det, jeg synes er interessant, det er, hvordan vi får skabt arbejdspladser. Og der er der så forskel på, om man tror, at man kan, om man så må sige, vækste sig til det ved at ansætte det offentlige, eller man skal skabe private arbejdspladser. Og det er jo det, vi satser på. Vi siger, reel vækst. Det, der skal skabe reel velfærd også for fremtiden, så vi kan klare de her mange flere ældre, som vi bliver, det er den analyse, vi er jo enige i, det er ved at skabe arbejdspladser i den private sektor. Hvordan gør man så det? Det gør man blandt andet ved at sikre, at de rammer, der er for privat virksomhed i Danmark, de bliver bedre. Og der er, jeg tror, de fleste, der har drevet virksomhed i Danmark, vil kunne skrive under på, at man bliver begravet i byrder, man bliver begravet i bureaukrati, man betaler mere i skat, end man gør i lande, vi sammenligner os med. Der er kort sagt en hel masse ting, man skal gøre ved det. Det kan man ikke gøre samtidig med, at man udvider verdens største offentlige sektor. Så vi har mod til at prioritere. Det gør os til nemme offer for skræmmekampagner, det vil jeg medgive. Men det her, det vil understrege, der bliver ikke én færre offentlig ansat. Der bliver ikke én færre krone, end der har været før. Det her, det handler om at bevare en offentlig sektor på den størrelse, vi har nu, som er meget, meget større, end den var under Poul Nyrup for eksempel. Og dengang klagede man vel ikke over, at den sociale massegrav, lad mig rende rundt med at sige i øjeblikket. Vi har verdens største offentlige sektor nu. Den er, synes vi, en passende størrelse. Nu kan man begynde at kigge på jobskabelsen i den private sektor i stedet for. Jeg skal bare sige, altså ordet nulvækst, det var faktisk Lars Løkke, der det ved jeg introducerede det. Jeg tror, det ord er efterhånden er anerkendt som et ord, som man kan bruge mere til at skræmme end til at indgyde håb hos folk. Det går til udgiftsstop. Udgiftsstop, det er bedre altså ord. Det dækker over det, om, som det dækker over det, jeg lige sagde. Ikke? Altså, at de offentlige udgifter vækst, altså at det koster endnu mere, vi skal have endnu mere vækst i de offentlige udgifter, det vil vi gerne bremse. Morten Bødskov til det, som Morten lige sagde. Ja, men altså, der er jeg bare fuldkommen uenig. Altså, fordi hvis man ser på, hvad den her regering har lavet, så har man brugt, vi i regeringen brugt de første 3 år, i hvert fald på at rette op efter det moras, vi overtog. Kæmpe hul i kassen, store besparelser på velfærden, kæmpe arbejdsløshed, enorm ungdomsarbejdsløshed. Det har ligesom været det, der har været udfordringen. Nu er der styr på økonomien igen. Arbejdspladserne kommer, og det betyder, at vi kan have penge til at investere i eksempelvis velfærd, men jo også, altså, virkeligheden er jo den, at jeg tror, hvis man spørger langt ind i dansk erhvervsliv, så er de jo meget glade for det, den her regering har lavet, hvad angår reformer, hvad angår skattelettelser, hvad angår afgiftslettelser osv. De reformer, som vi er kommet med, Ja, altså, jeg tror, at de er meget glade for det arbejde, vi har lavet, og jeg tror, at mange af dem er nervøse over den usikkerhed, som er over på borgerlig side i forhold til, hvad man kan finde på. Og der må man sige, at jeg synes, at resultaterne tæller, de bliver anerkendt, og er det så den vej, man skal gå, eller skal man have et stort Dansk Folkeparti, og måske endda et lidt mindre Venstre til at lede Danmark? Morten Løbgaard, KPC. Ja. Er det ikke lidt farligt eller lidt undrende, at dansk industri, altså arbejdsgiverne ligefrem, synes, det er godt, det Socialdemokraterne laver? Nej, det synes jeg da er glimrende. Altså al den stund, at det er jo bare beviset for, at som det jo altid har været, hvis du tager Socialdemokratiets historie, er der noget, Socialdemokraterne har stået for, så er det vækst, og det er arbejdspladser. Det er en ordentlig erhvervspolitik, samtidig med, at vi selvfølgelig sikrer, at der er en velfærd til dem, der har behov for det. Det er jo altså klasseren socialdemokratisk politik, så derfor er jeg glad for, at de roser det. Jamen, ja, hvis vi skal prøve at være lidt flinke og rose hinanden, så vil jeg sige, en 1/10 af den vækst og den stabilitet, der er i de offentlige finanser, og skabt via reformer, som vi har sat i søen, det er dokumenterbart. 46 milliarder har din egen finansminister jo sagt, skyldes de reformer, som vi har sat i søen. Så det er da godt, at I er kommet til fornuft. Det var ikke det, I lovede inden valget sidste gang, vil jeg så sige. I har haft en radikal regeringspartner, som har interesseret i at lave de reformer, som vi har foreslået, og derfor er den forskel så lille, at jeg, som jeg siger, jeg næsten ikke gider at diskutere den her, fordi vi har det samme udgangspunkt. Det er positivt, vi har bedring af økonomien, vi har hjulpet af de internationale konjunkturer. Vi kunne bare gøre det så meget bedre. Vores svenske og tyske kolleger, de har gjort det rigtig meget bedre. Norge har gjort det bedre, England har gjort det bedre. Der er væksten større, der har de bedre vilkår for deres erhvervsliv. Så det er jo en billig baggrund, kan man sige, men ret skal være ret. I har da støttet vores reformer, og derfor har vi et råderum på 46 milliarder, som I har skabt. Lige hørt det med når man siger, at det skal være udgiftsstof, så, og det kun er prisstigningerne, der tæller som noget ekstra. Hvis der så er behov for mere, eller der kommer flere mennesker, altså 140.000 ældre, det gør der, meget, der er, så,
Så er taler, og Lars Løkke været talt om at rykke lidt rundt på tropperne, om at så må sige, altså økonomisk. Det er klart. Hvad er det, så, hvad er det så, der skal prioriteres frem for det ene og frem for det andet? Jeg tror, at hver husholdning i det her land, hver familie kan forstå, at der gror ikke penge på træer, selvom man egentlig kunne få indtryk af det, når man hører, hvad der bliver sagt, og specielt i en valgkamp. Nej, jeg tror, at det der handler om at prioritere, og det er jo aldrig sjovt at prioritere politik, for det betyder, at nogen skal have noget på bekostning af nogen andre. Det er, hvad vi har peget på. Vi har sagt, jamen altså, hvis nu vi for eksempel lægger os fast på en ulandsbistand, der svarer til de fem største i den her verden, og det som FN anbefaler med 0,7%, så er der faktisk et ekstra 15 milliarder de næste 5 år at gøre godt med, bare for at tage et sted. Vi har mod til at komme med et forslag som det der. Jeg har ikke hørt noget fra den anden side, hvor man anviser penge. Der tager man bare de 39, som vi altså har sagt, er 46 milliarder, som har været skabt af reformerne, og som gør, at der er plads til en lille bit smule hvert år. Det er jo ikke ret meget i virkeligheden. Vi anviser yderligere 20 milliarder på den her måde ved at kigge på ulandsbistanden og ved at kigge på disse ekstra 6 milliarder om året, som det har kostet at lempe på udlændingeområdet. Og det er bare 2 forslag. Man kan begynde at kigge på andre ting, men vi har sagt, at vi vil gerne være konkrete. I modsætning til andre, så er vi konkrete. Ulandsbistand blandt andet, og hvor det er, Venstre vil finde pengene. Altså, virkeligheden er jo den, at der er jo en grund til at stå og tæske hinanden i hovedet med, hvem der har ansvaret for de reformer, der er lavet. Altså, hvis Morten kigger i historien, så vil han vide, at den vigtigste og den største af de reformer, der er lavet, det er velfærdsaftalen tilbage fra 2005. Og den tror jeg nu nok aldrig nogensinde var blevet til noget, hvis Socialdemokraterne ikke havde været med. Det synes jeg bare lige, man skal være opmærksom på. Dernæst, så er virkeligheden den, at det vil let meget for Venstre, tror jeg, hvis man fremlagde en plan. Altså, jeg synes, det er på sin vis lidt underligt, at man ikke er i stand til fra Danmarks, i hvert fald indtil videre, største oppositionsparti, at fremlægge en plan, en sammenhængende økonomisk plan for, hvad er det, man vil ved Danmark. Altså, virkeligheden er jo den, at når du står og taler om asyludgifter, tror du, at selvom regeringen så skulle skifte, at så stopper flygtningestrømmene fra Syrien? Det gør de næppe. Og derfor så er det jo ikke bare fugle på taget, altså det er jo luft, steg og vindfrikadeller, det I kommer med. Nej, der vil aldrig nogensinde... Når vi foreslår stramninger på asylområdet, så vil det jo opføres. Det er ikke, fordi vi vil føre den samme politik. Overhovedet ikke. Du har, altså, hvis du propper det ind, det du siger ind i en regnemaskine, så vil du stå minus lige med det samme. Der vil ikke, du har jo ikke nogen sikkerhed for det, og derfor er det jo... Jeg forstår jo godt, at I ikke kommer med en plan. For I kan ikke blive enige med, I kan ikke blive enige med Dansk Folkeparti om jeres ønske om nulvækst. I kan ikke, hvis I skal komme med finansieringsforslag, kan I ikke blive enige med Liberal Alliance, Konservative og Dansk Folkeparti på en gang. Vi er nødt til at finde ud af, punkt 1, hvem er det, der skal have de skattelettelser, I går og taler om? Punkt 2, hvor meget koster de? Når I siger, at vi giver skattelettelser i bunden af det danske samfund, jeg må forstå på min debatkammerat i det valgkampen, Claus Hjort Frederiksen, at det skal give nogle 1.000 kroner om måneden nu, må man forstå, at gå på arbejde. Så forslår de der 39 milliarder kroner, som skrædder et vist sted. Svaret er jo så, hvad er svaret så? Så er svaret jo ikke kun skattelettelse for at skabe den forskel. Nej, så er det at skære i kontanthjælpen. Der skylder I svar på, hvor meget I vil skære i kontanthjælpen, ligesom I skylder svar på, hvem skal betale regningen for altså, nulvæksten. Det er jo I nødt til. Man er jo nødt til at stille de spørgsmål til jer, Morten, fordi I har jo ikke fremlagt noget papir, synes, hvor man kan se de her svar. Så hvor meget skal der skæres i kontanthjælpen? Jeg synes, måske vi skulle komme tilbage til virkeligheden. Altså vi har, nu taler vi ikke har helt. Fair nok at spørge jer om, når I nu siger, at I gerne vil indføre et nyt moderne kontanthjælpsloft. Hvis jeg må svare på hvor meget skal kontanthjælpen hvis jeg må svare på dine spørgsmål, så vil jeg starte med at sige, det du sagde omkring uenigheden, sagen. Der kan jeg sige, jeg tror ikke, at I som socialdemokrater har så meget at prale af, når det kommer til spørgsmål om enighed. Hvis man kigger på jeres radikale regeringspartner i de her dage, så tror jeg, det er en buket af forslag, som i hvert fald ikke er noget, der er groet i jeres haver, som I jo er nødt til at tage afstand fra. Så lad os nu se, hvordan et eventuelt regeringssamarbejde på den anden side et valg, hvis I måtte være så heldig at vinde, at det tegner sig. Så vil jeg sige til det med planen. Jeg talte op her forleden. Vi har 239 forslag. Hvornår begynder noget at blive en plan? Vi har 239 konkrete forslag, som vi har fremlagt over de sidste halve år. Altså, I kan jo blive ved med at påstå, at vi ikke har en plan. Jeg kom med 2 konkrete ting før, som gav dig anledning til nye spørgsmål, og så kan du overtage rollen som ordstyrer, og så kan du begynde at bombardere. Det er fordi, vi er konkrete, at du kan gøre det. Når jeg ikke kan stille dig modspørgsmål, så er det fordi, I ikke har noget konkret at komme med andet, end vi skal have mere af det samme, hvis vi skal det Danmark, vi kender. Det er for mig definitionen på at være reaktionær. Og det er jo så det, der er problemet. Det er, at vil man have fremdrift i det her samfund, så skal man ture noget. Hvis man vil have stillstand og vil bevare magten, så laver man ingenting. Og det er det, der foregår. Det er jo, at I fremlægger ovenikøbet som en strategi og som en valgstrategi, en kampagne, der siger, at vi skal have mere af det, vi kender. Altså, det er jo for mig at se... Men hvor er jeres plan?
Jeg har ikke set et stykke papir, hvor der står, at det vil Venstre frem til 2020. Et samlet økonomisk plan. Jeg kan se den. Hvor er den hen? Jamen, ja, nu har jeg lige prøvet at give dig to eksempler. Men du kan da ikke stå bare og sige et og to jo, og tre. Jo, jeg kan godt. Men du, det er jo det, noget, vi kan jo ikke se, hænger det sammen? Vi har et kontanthjælpsloft. Jamen, hvor meget skal der så hugges ned i kontanthjælpen? Jamen, det er jo ikke det, vi snakker om. Vi snakker om et samlet loft. Så kontanthjælp plus de ydelser, der skal være inden for den her. Jamen, jeg synes, det er interessant. I kører en millionkampagne på en familie, som I har fundet på 430.000, var det vist, ikke? Okay, den familie, den må I jo så sige, det må du kunne sige her i aften. Den familie, hvor meget skal de miste kontanthjælp? De skal ikke miste noget kontanthjælp, men vi skal kigge på det samlede billede, nemlig de ydelser, som sådan en familie får. Så hvor meget skal de miste? Jeg spørger bare. Om jeg får lov til at tælle ud. Jeg siger, I har fået indført ved hjælp af jeres udlændingelempelser, at en sådan familie kan få 10.000 kroner mere. Nej, det er jo også danskere. 10.000 kroner mere om måneden, snakker vi om. Det var jo for eksempel sted at starte. I er ikke parat til at rulle de her ting tilbage. Det her, I har helt konkret har jeres planer ført med, at et sådan familie får 10.000 mere. Det synes vi ikke er rimeligt i Venstre. Vi siger, hvorfor skal danske kassedame, hvorfor skal danske arbejdere se med til, at flygtninge, der kommer ind, får 10.000 kroner mere i måneden, bare fordi, at man ikke vil være med til at lave det her loft? Men prøv at høre, der er altså rigtig mange danskere på kontanthjælp, og derfor skylder du svar på... Jamen, jeg har lige svaret dig. Så de skal også miste 10.000 kroner? Der kommer ikke til at blive skåret i kontanthjælp. Det er svaret. Og det er jo det, jeg siger. Vi skal ind og kigge på det samlede billede. Det er jo svar på det. Jeg synes jo, fordi nu har jeg forsøgt med Claus Hjort adskillige dage her i valgkampen, og det er jo stærkt underholdende, men det er jo faktisk temme bekymrende. Men der er jo danskere under den, kan man sige, grænse, som I kørte millionannoncer på, 435.000. Der er masser af danske familier. 454.000. Okay, fair nok. Men pointen er den. Du siger, at der ikke skal skæres i kontanthjælpen, men under, kan man sige, i det beløb, der ligger alle mulige tilskud og transport og alt muligt andet. Det samlede beløb, hvor langt skal det ned? Fordi det er jo det, der er afgørende for, om det kan betales for dem at arbejde. Hvor langt skal det samlede beløb ned? Min partiformand har peget på, at det beløb, der gerne skulle være til overs, før det kan betales at arbejde, skulle være nogle tusind kroner. Ikke? Så det vil sige, at nogle tusind, så det vil sige en 3-4.000 om måneden. Det kunne være et bud. Ja. Men jeg skal lige kaste ind her, at der var lavet et beregningsforudsætning i det, hvad det hedder, forslag, eller... Jeg kommer med om lidt, at det var til udvalget for udlænding og integrationspolitik, altså i Folketinget i december. Men jeg synes, jeg har også krav på nogle svar her. De 10.000 kroner, som de her familier får mere i dag, er I parat til at kigge på det? Nej. Så de skal simpelthen beholde det? Så, det vil sige, tilskyndelsen til at tage Morten, vi har arbejde. Vi har ændret jeres kontanthjælpsloft, fordi hvis du gik op ud omkring i socialforvaltningen, så betød det fattigdom for børnefamilier. Der er børn ude i de boligområder, hvor begge to er valgt ude på den københavnske Vestegn blandt andet, som ikke kunne komme til fodbold, som måtte undvære svømning og alt muligt andet. Synes du virkelig, at det er noget, vi som samfund skal bruge energi på at trampe på den slags mennesker? Vi skal ikke indrykke kæmpe mennesker. I tramper på dem, I indrykker kæmpe store annoncer på bussiden. Det er ikke at, ved du hvad, vi taler ikke om mennesker. Ud. Vi taler om, hvordan man skaffer en tilskyndelse til at arbejde. I mangler at give os svar på, hvad er det, der skal få mennesker til at tage arbejde? Morten, vi skaber arbejdspladser. Det gode er jo, at vi... Det er jo ikke svar. Derfor, vi behøver ikke at skære ned. Vi behøver ikke at hænge folk ud. Hvad er det, I vil gøre, så folk i det her samfund bliver tilskyndet til at arbejde? Jamen, altså, det gode ved det danske velfærdssamfund er jo, at vi har skabt en model, hvor 85-90% af dem, der er i den arbejdsdygtige alder, de er på arbejdsmarkedet. Og så er der jo, kan man se nu... Så I vil ikke anerkende det? I vil ikke anerkende det? Hvis man går mit svar færdigt, så kan vi se, at bare siden den her regering kom til, der er der skabt over 50.000 arbejdspladser i den private sektor. Det er der fremragende. Det her vi snakker om, det er jo det, vi lidt træt kalder strukturelt problem. Ikke? Det er jo et strukturelt problem. Det er, at man indfører mekanismer, man indfører systemer, der gør, at folk ikke er tilskyndet til at arbejde. Og fordi internationale konjunktur så har betydet, at man kan få nogle flere i beskæftigelse, det er jo ikke et svar på det spørgsmål. Men hvad skal der til for at tilskynde folk? Nu talte jeg her den anden dag med en kontanthjælpsmodtager, i går faktisk, i Avedøre. Skal du passe på med at introducere konkrete mennesker? Men det er faktisk et udmærket eksempel. Der spurgte jeg ham om, okay, hvad nu, hvis det er sådan, som Lars Løkke Rasmussen og Claus Hjort og nu Morten Løkkegaard står og siger, at hvis man hugger en 4-5.000 af din kontanthjælp om måneden, så sprinter du så ud på arbejdsmarkedet. Hjælper det? Nej, sagde han. Jeg får problemer med at betale min husleje, jeg får problemer med at tage bussen rundt og søge arbejde. Og det er jo det, al erfaring viser,
at det holder jo ikke. Men det, jeg synes, det er fint. Jamen, så er vi tilbage. Men så, okay, okay, det er fair nok, det er fair nok, du ikke mener, det er fair nok, du ikke mener, de eksempler duer. Men så vis mig et eksempel, hvor det duer. Så vis mig, hvad jeres bud er. Altså, det er det, vi skaber jo arbejdspladser. Der kommer folk i arbejde. Okay. Og jeg synes, I har gjort nogle svage grupper til prylknap. Og I hænger ud på kæmpe annoncer. Og I er ikke i stand til at forklare, hvad skal det så betyde for jer? Jeg synes, det er lidt nemt i denne her sammenhæng, og også i denne her debat i øvrigt, at blive ved med at stå og give den som udspørger. Fordi vi har givet svar, og så ender I med at konkludere, at vi nærmest spiser børn. Jeg synes, det er en underlig måde at dreje debatten på, når vi af et ærligt hjerte prøver at finde ud af, hvordan kan vi få mennesker i det her samfund til at arbejde. Jeg tror, der er en bred erkendelse af, selv hos dine vælgere, Morten Bødskov, at der er noget galt, når man er så lidt tilskyndet til at tage et job. Det er jo ikke det samme som at sige, at vi ikke skal behandle folk ordentligt. Det er ikke det samme som, at en typisk arbejder i det her land, eller folk på kontanthjælp, de ikke skal have en hæderlig tilværelse. Det er slet ikke det, vi snakker om. Vi snakker om, hvordan skal vi som politikere sørge for, at vi tilskynder folk til at tage et arbejde. Og det har jeg ikke fået noget svar på heller ikke. Jo, så giver man sig. Vi er uenige, at der skal skæres ned på kontanthjælpen. Vi mener, at man skal tale folk op. Man skal sørge for, at de får en uddannelse. Man skal kvalificere dem, således at arbejdsmarkedet er klar. Så skal vi gøre rumligt. Arbejdsmarkedet er mere rumligt. Jeg tror ikke, Morten, jeg tror ikke på, at vejen er at hugge til folks kontanthjælp, som I gør. Jeg tror ikke på det. Vi hugger ikke på folks kontanthjælp. Vi kigger på det samlede loft for de ydelser, som I skjuler noget, så længe I ikke fremlægger en plan for, hvad konsekvenserne er af det. Ja, jeg må godt lige bare også lige følge op med at høre, fordi det er jo sådan noget med, at det bliver gøres meget enkelt egentlig, at det skal betale sig at kunne arbejde af nogle af slagordene. Når man så går bagved slagordene, der gælder så også både Socialdemokraterne og alle rundt. Hvor meget er det så? Hvor meget skal der til, før det kan betale sig? Det er et spørgsmål, har vi jo lige rundet for 5 år siden. Jo, men altså, som jeg så tager det eksempel, jeg ville sige før, det var, at et par på kontanthjælp får de der, eller det var jeres 454.215 kr. Så er der et lavlønnet HK-par, de får så 2.003 kroner mere om måneden. Og et FOA-par, det er dem med socioassistenter, de får 3.626 kroner månedligt, og det regner ud af og fremlagt i Folketingets udvalg for udlænding og ændret. Så der er vel tilskyndelse, vel? Det kommer an på, hvem det er, man snakker om. Der er 17.700, hvis vi skal blive ved alle de her tal. Der er 17.700 mennesker i det her land, som simpelthen ikke kan tage sig et job, fordi de vil gå ned i levestandard. 17.700. Der er 46.000 mennesker, som får mindre end 1.000 kroner til sig selv om måneden. Det er de tal, vi har. Det er konkret. Det er til at forholde sig til. Så det er dem, vi snakker om. Så må folk jo gå op med sig selv. Det er den ærlige sag. Hvis man mener, at 1.000 kroner om nok, nu snakkede Morten her om transportudgifter før. Jeg kan da godt forstå, at folk ikke gider at rejse til den anden ende af landet og betale 300 kroner hver vej for at tage et job, der giver 1.000 kroner mere om måneden. Det giver da ikke nogen mening. Vi er nødt til at gå ind og kigge på den samlede økonomi. Og når vi kan konstatere, at 46.000 mennesker i det her land har mindre end 1.000 kroner til sig selv om måneden, så er det ikke fordi, at det er en herregård. Det ved jeg da godt. Men vi må bare konstatere, at når man kan få så meget hjælp i det her land, at man nærmest automatisk afleverer lavlønsjob til udlænding, fordi de er altså parat til at tage den, jamen så har vi da et problem. Så bliver vi nødt til at forholde os til, det kan vi da ikke byde vores børn. Ja. Jeg vil lige de sidste par minutter, fordi det spørgsmål er, hvordan diskussionen foregår, for vi har jo set nu, uden at citere nogle af de her, men også andre kanaler, det er TV2 osv. Morten Løkgaard, hvordan er den måde at debattere på? Altså, hvad er det? For jeg har sådan en fornemmelse af, at også når jeg selv hører, siger man, ja, vi vil gøre det, men de andre, og så kører den derudad. Altså nu uden at jeg skulle forklare debatten her, for jeg synes sådan set, at både Morten og jeg er relativt høviske, når vi snakker sammen, så vi godt kan hisse os op. Så vil jeg sige, at helt generelt har jeg det problem, og det er også en af mine mærkesager her i valgkampen, at jeg synes, at det er efterhånden det politiske liv og hele menageriet omkring det med medierne, at vi har udviklet sig til et stort cirkus, hvor folk hvor vi, og det gælder sådan set os begge to, er statister i et underholdningsshow. Nærmest et reality show, hvor det handler om, det er hele tiden at udpege som en sportskamp og udpege vinder og taber hele tiden. Og der mener jeg, at det er politik, for at sige livet, alt for vigtigt til. Det er for vigtigt at overlade til den underholdningsindustri, som pressen desværre er blevet en del af. Og det betyder, det er der mange forklaringer på, det er ikke tid til at underholde om her, men jeg bare sige, at for at gøre noget ved det, der er vi nødt til at sætte tempoet ned i politik og give os lov til at få diskuteret mere og at lave beslutninger, der holder noget længere og som har været noget længere undervejs. Det kan vi ikke i dag, fordi vi render rundt efter TV2 News, som sætter dagsordenen, og så spiller vi pauseklovn i det show. Det synes jeg, der er alt for meget af, og det synes jeg også, at vores partiledere lider under. En kommentar til det.
Jeg synes, at det bør være sådan, at politik netop skal handle om politik. Og derfor ved vi jo, at vi kan jo godt have gode diskussioner. Men det kræver, at planerne er lagt frem. At vi kan se, hvad er de politiske holdninger, hvad er det for veje, man gerne vil. Og når det bliver sådan noget hurtigt noget, det er jo enig med Morten i, altså så bliver det meget sådan noget kalkunjagt. Og det tror jeg, der er rigtigt, det har der været for meget af. Men jeg håber, at de sidste 14 dage i valgkampen her kan byde på, at vi kan få en plan for Venstre, og vi kan få en diskussion om, så hvad er det for en vej, Danmark skal? Det bliver, eller blev, de sidste år, for tiden er gået. Ikke mere folketingsvalgkamp i den omgang, men bare roligt. Der er masser af folketingsvalgkamp her på Kanal Hovedstaden hver dag frem til valgdagen. Tak til Morten Bødskov, folketingskandidat og medlem af Folketinget for Socialdemokraterne i Københavns Storkreds, og Morten Løkkegaard, ligeledes i Københavns Storkreds, der er folketingskandidat for Venstre. Og til seerne, husk at gå hen og stemme. Stemmer du, er du med til at bestemme. Stemmer du ikke, ja, så er det de andre, der bestemmer. Tak for nu og på gensyn her på Kanal Hovedstaden.